Peter Sø, den 9. april 1940, der var du på et skib i Californien. Ja. Det var MS Area fra ØK. Og et både passager- og fragtskib. Vi kunne tage op til, jeg kan ikke huske, sted mellem 60 og 70 passagerer og 53 mandsbesætning. Og vi kom så under engelsk flag. Vi havde jo håbet at komme under dansk flag. Vi tjente jo så mange penge på det tidspunkt. Jeg tror, vi fik 350% tillæg, så det, vi var så altså velhavende. Og så pludselig, så kom vi under engelsk flag i stedet for. Vi havde håbet at komme amerikansk, der fik man lidt mere skællinger. Og så pludselig kom vi ned på næsten almindelig soldaterløn. Men nå, det... men... Det... Det endte så med, at vi sejlede over Stillehavet, og lige før japanerne kom. Og nu skal jeg ikke gå i detalje, for der er mange små oplevelser på vejen, men vi nåede at komme hjem til England. Og, men det er selvfølgelig ikke det, jeg skal fortælle om nu. Nej, for jeg tænker på, du oplevede jo krigen på tætteste hold i de år. Ja. Også i Afrika og i Stillehavet og i England og i Liverpool og så videre. Så du, og invasionen på Normandiet og sådan noget. Du var med i invasionen i Normandiet. Og det var jo en kolossal oplevelse, det hele. Jeg ved ikke, hvordan de har klaret det hele. Men ikke alene mig, også mine kammerater og sådan noget. Men det har selvfølgelig gjort det indtryk, at jeg på en måde har gået og spekuleret over mig med ingen varme tilværelsen og alt det der. Men jeg har aldrig sådan... Jeg må tilstå, da jeg var 15 år, der havde jeg sådan en sjov idé om, at vi måske var sådan et... En krop, der havde mange levende væsener, det var sådan bare en detalje. Men det gjorde altså, at jeg er nogen skyld, jeg ikke har det så godt, men det skete på den måde, at jeg på det tidspunkt, der var jeg kok ude i Løje, for så har kokke sådan med og sidder og snakker religion, og så var der på et tidspunkt, så var der en mand, der... Okay, så er der gæster. Okay, ja. Nå, kom, jamen jeg sender bare det her ud, så går jeg... Nej, du kan give det til Vera der. Ja, undskyld. Det går ikke noget. Ja, hej. Okay, hej, vi ses. Så. Men Peter, det der med Løje, det var efter du kom hjem, altså fra krigen. Ja. Så blev du ansat i Løje som kok. Ja, jeg var først ude i Store Kro, Fredensborg. Og der kommer jo kun de dygtige kok. Nu praler jeg lidt. Jamen, det skal du også gøre. Men der kunne jeg ikke holde ud at være... Og jeg endte altså inde i Løjes. Jeg har aldrig haft problemer med at få job. Men i Løjes, der som sagt, der kom vi til at diskutere religion. Og så er der en af mine kolleger, der siger, ved du hvad, jeg tror, du skal læse en bog, som jeg har. Og det var en bog, der hed... En introduktion til Martinus af Gerner Larsen. Og jeg har senere hørt, at han sagde, at han var ikke så begejstret for den på, men det var jeg i hvert fald. Og det bevirkede, at jeg fra den ene dag til den anden
faktisk var solgt til Martinus. Altså ikke sådan, at jeg blev fanatiker og sådan noget, men jeg var klar over, at der var noget der. Og det sjove var også, jeg blev også vegetar. Og det lyder måske helt skørt. Men det var faktisk et kendskærlig, at fra den ene dag til den anden, blev jeg vegetar. Uden problemer af nogen art. Og den kok, eller den kollega, ham inspirerede jeg til også at blive vegetar. Han havde været det før, man var faldet tilbage til at spise kød, fordi han skulle jo leve, så han... Det er det, når man ønsker, når man træffer Martinus, så ønsker man at komme ud af det der og lave kødmad. Og det er ikke så lige til, som det ser ud til. For man har familie, og man skal skaffe føden. Undskyld mig lidt. Ja, bare vi tager det bare roligt. Men det er jo interessant, Peter, at du med det samme ligesom forstod, at det Martinus sagde, at det ramte dig. Altså lige på stedet. Der er det ved det. Jeg har altid hele mit liv været lidt skør med dyr. Jeg har aldrig kunnet slå nogle dyr ihjel eller sådan noget. Og så det var ikke noget problem på nogen måde, tværtimod. Og det sjove var, vi kom jo til at gå mellem alle. Vi var 7 kokke, tror jeg det var. Og de kunne jo ikke lade være med at drille os lidt. Men det prallede helt på os. Prallede helt alt på os, fordi til alt held, så havde jeg selv så meget humoristisk sans, at jeg kunne gælde lidt igen. Og det gjorde, at de på en eller anden måde pludselig respekterede det og lå ved med at drille os. Men så var det det, at jeg ville så gerne ud af kokkefaget. Og det er jo ikke så lige til, når man har familie og pas. Men så fik jeg den idé, at jeg... Og det er ikke sikkert, det var så god en idé, men det var altså min idé dengang, at jeg troede, at hvis jeg nu tog og sejle, og så blev hovmester, så skulle jeg ikke lave mad mere. Og så, fordi jeg nu havde sejlet under krigen, så havde jeg ikke noget besvær med at komme ud og sejle, fordi jeg havde jo sejlet i ØK. Men det er jo, der er jo en hel historie der, for jeg sejlede jo ikke med ØK hele krigen igennem. Hvad kom jeg bort for? Jo, men jeg tænker også på, nu læste du den bog og så videre. Begyndte du så at læse Martinus værker? Ja, så jeg begyndte med det samme at læse. Ja. Livsbog, første del. Ja. Og på det tidspunkt, hvor jeg var gift med en engelsk dame, som jeg var gift med under krigen, og det var næsten for meget for hende. Hun kunne ikke tage det. Kom hun med til Danmark så? Hun var med til Danmark, og det skulle jeg aldrig have gjort. Det var synd for hende. Fordi hun hørte hjemme i en anden verden, og hun var irlander. Og jeg ved ikke, om det er noget, der skal fortælle med mig. Næh, jeg tænker mere på, hvornår du egentlig så kom i personlig kontakt med Martinus. Jo, det gik mange år, fordi jeg tog jeg så ud og sejle, og på den måde kom jeg så til at tjene nogle penge, sådan. Så på et eller andet tidspunkt, så kunne jeg købe en lille forretning i Dis Mejeri for. Og det var noget af det værste, jeg havde gjort. Sku.
Men det er nok for meget for historie at fortælle. Ja, jo, for jeg tænker mere på altså Martinus, altså da du mødte ham. Men der gik altså en del år, før du mødte Martinus det, personligt. Ja, jeg mødte ham sådan til foredrag og sådan noget. Ja, for du gik men altså kun på kun overfladisk. Ja. Jeg har aldrig sådan, kan man sige, været så tæt på Martinus, så jeg tror ikke engang, han sådan rigtig lagde mærke til det, før det opdagede til sidst, at det havde han åbenbart gjort alligevel, fordi det var nok en af de sidste ting, før han døde. Så havde han jo været til middag hos os sammen med Sam flere gange, der hvor vi var, både da vi boede på landet og også da vi bestyrede et feriehjem for F.L. Schmidt. Der var han også ude i det her store hus, og der kan jeg huske, en af de sidste gange, så siger han farvel til os, og så siger han, I må da også komme ud til mig en skal og drikke te. Og vi har aldrig sådan, det lyder måske som om, at vi tror, vi var noget særligt. Men vi har aldrig troet, at det var vigtigt. Jeg kan ikke forklare det rigtigt. Nej, nej. Men det vil sige, at altså, I havde mig samtidig Martinus på besøg, altså I inviterede ham, hvor han så kom hos jer. Det var gennem Sam. Det var gennem Sam Singlersen. Det var det meste gennem Sam, ja. Ja, ja. For vi havde aldrig sådan personligt inviteret ham. Nej. Sam tog os med mange gange, både ud i Løje, og jeg kunne næsten ikke forstå, at han kunne holde det ud, men... Jo, Martinus kunne jo godt lide steder, hvor det sådan var festligt ja, det kunne og fornøjeligt. Han, det kunne han. Ja. Han kunne lide for eksempel et sted, hvor vi boede. Der havde vi mange dyr, mange katte. Og han kunne fare hen og så tage dem og gå op til kennel. Ja, så han var meget glad for dyr. Han var meget glad for dyr. Ja, ja. Og det var jeg selv. Men hvordan var Martinus så at være sammen med, når nu og I var hos Sam? Han var jo pragtfuld, fordi han, der var ikke noget med, at man skulle... Man skulle ikke forstille sig. Og det gjorde han jo heller ikke selv. Man var meget naturlig at være sammen med. Følte du, at han ligesom kunne se igennem dig? Havde man den fornemmelse? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Nej. Han var ganske naturlig, altså. Han var fuldstændig naturlig, ja. Ja. Jeg kan huske, en gang han var ude der, vi boede ude i Saltrup på lige op ad skoven. Og der var han, kunne jeg mærke, at han var meget glad for at være. Det var en sankthansaften. Og så havde vi lavet et lille bål ude i haven. Og jeg kan også huske, at vi kunne høre nattergalen, og det var han meget begejstret for. Han var jo naturmenneske også. Og jeg kan da også huske en gang, ude i da vi arbejdede for F.L. Schmidt derude i det der feriehjem, vi bestyrede for deres arbejde. Og der var vi sammen med Per Brugs og Peter Sacco og Martinus og... Jeg synes også, der var noget mere. Jeg kan ikke rigtig huske det. Og så min kone selvfølgelig. Og der kan jeg huske, at de diskuterede sådan ind imellem. Og der,
blandt andet dengang med måneudsendelserne. Og Martinus troede ikke rigtigt på, at de kunne komme til månen. Og Pepper Bruus var overtydet om, hvis man bragte alle instrumenterne med, så kunne man godt. Men den tanke havde Martinus ikke, fordi han sagde, at hans opgave var ikke at undersøge. Hans opgave var at bringe sine tanker. Jeg kan huske ved, at han sagde, at jeg kan ikke huske, hvordan den oplagde lejlighed opstod, men han har sat mig humorisk, og så siger han, jeg tror, jeg skal læse Livs bog en gang til. Og det grinede vi jo meget af. Men hvordan reagerede Martinus, hvis der var nogen, der var uenige med ham? Kunne han så godt diskutere sin... Nej, det havde ikke indtrykket af. Så trak han sig. Han kunne godt det. Nu er der forskel på at diskutere og så udveksle idéer. Og man kunne udveksle idéer med ham. Men jeg tror ikke, man kunne diskutere, fordi hans analyse kan jo ikke diskuteres. Man kan være lidt bagud, så man ikke har evnen til at have de samme meninger. Og i den retning, der var han jo dejlig, for man kunne snakke med Martin, man kunne jo snakke analyser med ham. Og hvis ikke man snakkede analyser med ham, så kunne han godt sætte sig hen i en krog og falde sådan lidt hen. Men han var glad for at fortælle om sine analyser. Han elskede at snakke analyser. Faktisk var det sådan, at når Per Bruus, som var meget, meget vidende, måske den, der ved mest inden for Martinus, jeg ved det ikke, men det er min fornemmelse. Og Martinus var jo meget glad for ham, men det er jo det, de fleste, som kommer mig. Jamen, det kan bare stå det ved. Jamen, jeg ved ikke, om jeg skulle fortælle det der. Jo, det synes jeg, du skal. Altså, nu vender vi, for det er meget interessant, nemlig. Ja, fordi jeg vil hellere... fordi jeg... Kører vi? Selvom... Ja. Peter, nu talte vi om det der med, at når man kommer tæt på Martinus, der var flere af de medarbejdere, der ligesom blev brændt, kan ja, man sige, fordi de var for tæt på. Det var sådan noget, at mange mennesker oplevede i begyndelsen. Han holdt foredrag. De måtte lige bede ham om at stoppe, for de kunne ikke tåle hans udstråling. Og det fortalte han jo også om, og hvordan han havde lang tid med at omstille sig til almindelige mennesker. Ja. Men nu Per Bruus, som du nævnede, han var jo meget tæt på Martinus. Ja, og det var Gerner Larsen også, og ja. Han brændte jo sig. Altså, det bør jeg nok ikke fortælle, men det var mit indtryk, at han... Så flyttede han herop, fordi det er det, når lærlingen begynder at lære mesteren, så går det skævt. Og nu ved jeg ikke, om det var sådan med Per Bruus, for de havde jo et meget tæt samarbejde, men lige på en gang, så jeg ved ikke så meget om det, men det er mit indtryk. Og jeg ved ikke, om det er noget, jeg bør fortælle, fordi jeg havde mit indtryk af, at Per Bruus trak sig. Men han var jo stadigvæk meget fascineret af det. Men Per Bruus,
ham har jeg altid været meget glad for, da jeg var også meget glad for Gerner. Så det er ikke... Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal sige så meget. Jo, men de to mennesker har jo betydet utrolig meget. De har betydet meget. Og jeg synes jo godt, at man kan fortælle også både om det positive og det negative. Det gør dem jo ikke ringere. Nej, fordi jeg ved, mange var meget imod Gerner, fordi han var jo han kunne godt være en barsk fyr, lige så vel som han kunne være en det modsatte. Han var for eksempel meget generøs og stor på sin vis. Jo, han var jo en strålende foredragsholder. Han var en pragtfuld foredragsholder, og jeg er jo ikke en af dem, der ved mest Martinus om hans analyse. Det er jo for så vidt ret begrænset. Men jeg var vildt begejstret for hans foredrag, og der var mange, og det tror jeg, det var mest de såkaldte intellekte eller akademikere, de krævede sådan et godt sprog, og de krævede, at det skulle være så perfekt alt sammen. Men det var jeg jo ikke, så jeg var meget begejstret for Gerner. Lige så vel som jeg var meget begejstret for Per Boes. Vi var på et tidspunkt meget tæt sammen. Jeg havde engang en grundforretning, og der kom Per Boes samtidig ud og sad ude i baglokalet og snakkede. Og... Men oplevede du, da Gerner trak sig tilbage fra Martinus? Det havde jeg jo ikke så stor kendskab til. Nej. Så det, derfor det er det nok forkert, at jeg fortæller så meget om det. Det er kun mit indtryk. Ja, fordi der skete jo det, at... Men det er jo også det der, som du siger, når eleven vil være som mesteren selv, så det kan godt skabe nogle problemer. Ja. Og det har jo nok været et problem både for Per Boes Jensen og for Gerner. Det ved jeg ikke, om det var for Per Boes, for det har jeg slet ikke kendskab til. Jeg ved bare, at de var meget tæt på hinanden, og han lærte for en fantastisk meget af Martinus, som vi høster i dag. Han skriver jo selv. Ja, han har skrevet en række meget væsentlige bøger. Ja, og han er jo, hvad skal man sige, han er gennem sin egen hjerne, altså sin egen tankevirksomhed, der er han jo kommet kolossalt langt med detaljer, som man ellers ikke ville få. Og der er mange, der har svært ved at forstå Per Boes, fordi han var lidt af en videnskabsmand, synes jeg. Jo, og så kan man jo sige, at han beskæftigede sig i høj grad med den mere intellektuelle side af Martinus. Ja, det gjorde han nemlig, ja. Men havde du indtryk af, at Per Boes Jensen ligesom brændte sig, altså på en eller anden måde? Nej, det kan jeg ikke sige. Nej. Det har jeg slet ikke kendskab til. Nej. Fordi han var jo stor, en stor, hvad skal man sige, kapacitet i sig selv. Naturligvis ikke som Martinus, men... Nej. Nu tænker jeg på, når Martinus, du nævnede, at han inviterede jer til at komme op og drikke te hos sig, hjemme hos ham selv. Ja. Var I så op og drikke te hos ham? Nej, det var vi ikke. Det kom I ikke. I mellemtiden. Nej. Ja. Så skete der så meget. Ja, ja, så det, I nåede aldrig at besøge ham? Ja, nej, det gjorde vi ikke. Nej. Men det var da en glæde, og at han havde den tanke. Ja. Men vi har altid været bange for, at vi skulle komme til at tro, at vi skyldte ham noget. Ja. Og vi havde ham jo som gæst mange gange, eller ikke mange gange, men måske en... 4-6 gange, jeg kan ikke rigtig huske det. Men når nu man havde Martinus som gæst, altså han kom og spiste til aften eller sådan, det var vel festligt og hyggeligt? Det var utroligt hyggeligt, og så blev der altid snakket analyse, fordi vi havde som regel Per Boes,
og Sam og... Og hvem var det? Sarko var der et par gange. Og... Hvad med Tage Buch? Kom han også? Var han nej, også? Nej. Det gjorde han ikke. Men havde du så lejlighed til at spørge Martinus om nogle ting? Altså, du, Nå, det... det kan jeg ikke huske. Ja, der var... Men ikke med hensyn til analyser, for det var, jeg var mest den lyttende. Ja, det var de andre, der sådan mere spurgte og sådan. Ja. Jeg kan huske, jeg spurgte ham en gang, Martinus, hvad mener du om dem, der er vegetarer, af helbredsmæssige grunde? Så siger Martinus, jo, det er jo vidunderligt, det er da en fordel, men det var nu bedre, hvis det var, fordi de ikke ville slå dyrene ihjel. Og det var jeg glad for at høre, fordi sådan havde jeg det selv. Men Peter, det at du har mødt Martinus' verdensbillede, og du har mødt ham personligt, hvad har det betydet for dig i dit liv? Ja, det har betydet for mig, at jeg begynder at arbejde med mig selv, fordi jeg... det er det forfærdeligt, når man begynder, så opdager man jo, hvad der ligger dybt nede ved gravet af ting. Så det har betydet kolossalt meget. At arbejde med sig selv, det synes jeg er det vigtigste. Og der er nok at tage fat på. Men det må også have betydet, du har jo gået en lang vej. Du har jo oplevet meget i dit liv. Ja, det har altså, jeg faktisk. På... Der var en gang, der sagde, du har sgu haft mange liv i et. Og det er også mit eget indtryk, fordi det er virkelig meget sådan set. Men har Martinus så været den, der har inspireret dig ja, det er hele tiden til at komme videre og til at hele også at tage... Der ja. Jeg tror ikke, der er en dag, hvor jeg ikke tænker på ham på en eller anden måde. Altså, alle hans tanker, de har ligget til grund for alt, hvad jeg har gjort, sådan set. Og det er ikke fordi, jeg synes, jeg er blevet bedre menneske. Men han har alligevel styret din moral og etik på mange måder, altså når du har skulle tage nogle beslutninger. Ja, det har den. Der er jo visse ting, man ikke gør. Men skal man jo ikke sidde og rose sig selv. Men det er klart, man tager fat i sig selv. Og gør det, man kan, og man skal passe på ikke at blive fanatiker, og man skal også leve livet i dag. Og de ting, man skal opleve, de skal nok komme med sig selv, hvis det endelig er. Altså, man behøver jo ikke at forcere tilværelsen. Nej, det er jo en blanding af karma og af som Martinus sagde, der eksisterer jo ikke noget uden det karma. Det er jo karma, der ligger til grund for alting. Selv det mindste suk, sagde Martinus en gang. Selv det mindste suk er en form for karma. Og det kan man jo ikke lade være med at tænke, når man tænker på den religiøse udtalelse, men selv et hver hår på din er talt. Og det forstår man ikke, før man kender til det der. Og det sådan set er rigtigt. Ja. Det hele hænger sammen. Det hele hænger sammen. Ja. Og man kan ikke skille noget ad. Nej. Og det hele, det er jo en stor helhed. Altså, som Martinus siger, det hele, det er Gud. Torsten, har du... Måske lige lidt om Mogens Møller og ja. Gerner Larsen. Ja. Du har du kendt Mogens Møller godt?
ikke godt, men jeg har da kendt ham. Ja, ja. Og han er jo et dejligt menneske. Det var han, og han var jo også tæt på Martinus. Og jeg kan ikke huske nogen specielle oplevelser med ham. Jeg kan huske, der var lidt spændingsforhold mellem Mogens og Gerner, men jeg spurgte ham engang, hvordan klarer du sådan noget der? Og det klarer jeg udmærket, siger han så. Men Gerner Larsson var jo et menneske på ondt og godt, kan man sige. Ja, ikke? Ja. Der er meget godt at sige om ham. Men han var jo, han skabte jo også mange problemer. Det gjorde han. Der er vist ting, jeg ved ikke, om jeg skal sige det. Men jo, det synes jeg, du skal for eftertidens skyld. Altså, for det jamen, det er, jeg er ikke sikker på, at det er så vigtigt. At det var noget med Mogens. Hvor Martinus var stillet i en væmmelig situation, hvor han måtte tage stilling til noget, han ellers ikke ville gøre. Og så spurgte Martinus, og der var der mange, der havde, eller nogen, der havde fundet ud af det. Og så siger jeg til Mogens, hvad mener du om det? Så siger han, ja, jeg ser på det som en korsfæstelse af Martinus. Han simpelthen ikke havde anden udvej. Jeg ved ikke, hvad det var. Nej, nej. Og jeg ved faktisk heller ikke rigtigt, om jeg bør fortælle det, fordi jeg ved faktisk ikke så meget, når det kommer til stykket, men jeg har alligevel suget nogle ting til mig, som jeg holder sådan. Men der var jo der var nogle episoder. Var det noget med Martinus' seksualitet, eller sådan noget, der var problemet i sin, altså den korsfæstelse der? Nej, det var det ikke. Det var det ikke. Fordi, nej, jo, nej. Jeg ved, at der var nogen, der havde set Martinus og Per Brugs komme ud fra sit lille hus, hvor de havde siddet inde og arbejdet, og de havde sådan. Og så var der nogen, der troede, det var noget, fordi de havde haft noget sex sammen. Ja vel. Fordi ja. han var jo dobbeltpolet, og, ja. Og han sagde jo rent ud ved en lejlighed, jeg er homoseksuel. Men det er jo en anden form homoseksuel, end den, man almindeligvis kender til. Ja. Det er jo ikke med de der jomfrunalske. Men det var der altså nogle mennesker, der havde set, og så havde sagde Gerner sådan noget pjat. Nej, det sagde Mogens, og sådan noget pjat. Det passer overhovedet ikke. Nej, nej. Mogens, han var jo mere. Jeg kan godt sige, at han var kærligere. Ja. Ja, og Mogens var jo meget mere kærligere, end Gerner var. Ja, hvis man kan sige det på den måde. Ja, ja, ja. Men de havde jo begge to også problemer med kærlighedslivet, fordi man kan jo sige, at Gerner i højeste grad havde jo problemer med det på det område. Ja, det havde han. Vi får samtidig at besøge hans kone Birte. Ja, ja. Hun var her, ikke? For 8 dage siden var hun og sad her udenfor. Ja, ja. Og Mogens havde jo også problemer. Ja, det havde han. Og men ved du hvad, det må jo også være svært, så sådan nogle mennesker kommer ud og står på talerstolen og virker dragende. Ja. Der er mange kvinder, som synes, det er fantastisk dragende. Og det må også være svært som at stå imod, måske. Det var jo svært. Ja. Og navnlig, når man sådan kender Martinus' analyser efterhånden, ved, at det med ægteskab og den samme dame hele livet igennem og alt sådan noget,
Og Mogens, han var jo faldet for en sød pige over i Jylland, tror jeg det var. Og han ville... Der var han jo blevet skilt fra Vibeke, og det synes jeg var, det synes jeg jo var frygteligt, fordi hun har jo passet ham og plejet ham i alle leder og kanter, og måtte leve på en 25 år for at få tingene til at hænge sammen. Hun var jo en stor art af kone for ham. Ja. Så derfor synes jeg, han lå hen lidt i stikken. Og det kunne Martinus heller ikke rigtig tage for ham. For han ville jo gerne have den nye kone ind. Det har jeg ladet mig fortælle i hvert fald. Det ville Martinus ikke have noget af. Martinus sagde jo, når man har givet et løfte, så skal man holde det. Ja. Ja, det er det. Det er også en af de ting, man tænker meget over, at det er jo ikke fordi, han troede på ægteskabet, men han troede meget på trofasthed og holde sine løfter og tale sandhed. Så, og i forbindelse med utroskab, der opstår jo både usandhed og løftebrud. Så det kunne næsten ikke være værre. Men ellers så troede han jo ikke på ægteskab i den forstand. Det tror jeg ikke i hvert fald. Tror du, han prøvede på at ligesom male mellem... Det kender jeg ikke til. Jeg er ikke den, der kender så meget til sådan noget. Nej. Men som han også sagde engang, han sagde, jeg må jo tage de mennesker der, til min hjælp, som forsynet sender mig. Ja, det har jeg ikke hørt ham sige, men det... Det var jo selvfølgelig mit indtryk af, han kunne jo for eksempel i begyndelsen ikke have undværet sådan en som Gerner, for at han kunne få fred til at læse og studere, fordi alle mennesker ville, var jo helt vilde efter at opsøge ham. Og derfor skulle man skulle passe lidt på, at man ikke skulle genere ham for meget, så han ikke fik tid til sine, og det var Gerner jo glemrende til. Der var ingen, der kom til Martinus udenom Gerner. Men på den anden side, når Gerner så var i det humør, så kunne han jo være ualmindelig generøs. Og jeg ved ikke, om jeg skal fortælle det, men jeg var gift med en engelsk kone, og på et tidspunkt, så hun kunne ikke rigtig tage over til Martinus. Hun gjorde de frygteligste ting. Men det kunne jeg altså godt tage, men så begyndte hun at vågne op om natten og banke mig på brystet, og hun ville skældes, og det ville hun have, at skulle gøre noget ved, og jeg troede ikke rigtig på hende, så det gjorde jeg altså ikke indtil et vist tidspunkt, så. Bør jeg fortælle om det med gasovnen? Jeg fortalte du bare det hele. Det kan stadigvæk bestille for. En dag jeg kom hjem fra Martinus foredrag, fordi jeg passede altid på, hun sov længe. Og det kommer det til den her, så jeg ved ikke, om det kommer det her, men det er jo for at fortælle, hvad Martinus gjorde. For da jeg kom hjem, så lå hun med hovedet inde i gasovnen. Og så blev jeg forfærdelig forskrækket. Og så tror jeg, det må være meningen, at vi skal skilles. Men så dengang kendte jeg Ingrid Ockels. Har du hørt om hende? Ja. Og vi var meget tæt på hinanden, og hendes mand Gens. Og så siger Ingrid Ockels, hun havde begge ben på jorden. Så siger hun, du skulle bare have skyndt dig ud af døren igen og lade hende ligge. Så har hun skyndt sig at tage hovedet ud. det var jeg altså ikke sikker. Jeg var jo kun ganske ung. Hun var 9 år ældre end mig. Og
Vi havde mange gode år sammen, og jeg synes, det var forfærdeligt synd, at jeg havde taget med hjem til England, for hjem til Danmark, for der hørte hun ikke hjemme. Men da det så endelig gjorde noget ved at blive skilt, så ville hun ikke. Og jeg var for ung og for dum til at se, at hun var i overgangsalderen. Så hun var gået op til Martinus og spildt alt hans tid. Men han er jo en enestående menneske, når han møder, at du er ulykkelig. For han kunne godt se, at hun var ulykkelig. For det var, hun skulle blive. Og det var svaret. Jeg følte jo for frygtelig dårlig samvittighed. Og men gjorde Martinus så jo, indtryk så, på hende? Det må han jo have gjort. Næste gang, jeg var til foredrag, så kom Martinus hen til mig og siger, Sir Jensen, kan de ikke lige komme et øjeblik? Jeg vil gerne lige tale med den. Og så siger han, hvad er det dog for noget, Sir Jensen? Det er jo frygteligt, deres kone, hun er så ulykkelig. Så siger jeg, jamen ved du hvad, Martinus? Det har også været et stort problem. Men jeg har bedt til Gud om, at jeg må gøre det rigtige. Nå, jamen, så vil jeg slet ikke høre mere, for så har du gjort det rigtigt. Og så vil han ikke snakke mere om det. Så siger han, jo, jeg kunne også godt høre på hende, at det var ikke rigtigt alt, hvad hun fortalte mig. Det var også kun for at fortælle om, hvordan Martinus var. Fordi jeg havde det. Hvis ikke jeg så i mellemtiden havde mødt Vera ved foredrags, så ved jeg ikke, at jeg havde klaret det. Men jeg var klar over, at det måtte jeg holde fast i, at jeg skulle skældes. Og I blev så skilt? Vi blev skilt. Ja. Vendte hun så tilbage til Irland eller til England? Ja, hun tog tilbage til England, og hun er død. Ja. Hun har været død flere år. Men hun var jo irlænder, og irlændere, de er fulde af historier og vittigheder og poetisk på samme tid. Og hun hørte, hun var det, man kalder en barmaid. Altså hun var en restaurationspige, og hun var vant til at underholde alle gæsterne med sine historier og vittigheder. Ja. Og hun kunne rulle den ene historie af efter den anden. Så jeg var blot blevet klar over, at hun hørte hjemme derovre i Liverpool. Ja, ja. Mistede I så fuldstændig kontakten, efter hun rejste? Ja. Det gjorde vi sådan. Ja. Det gjorde vi sådan på sin vis, fordi jeg prøvede på, at vi kunne holde kontakten ved lige, men det var ikke noget at gøre. Men jeg har stadigvæk en datter derovre. Men hun tog jeres datter med så tilbage til England? Ja, det gjorde hun. Ja. Ah, der er mange detaljer, som jeg ikke har lyst til at fortælle. Ja, selvfølgelig. Fordi, men det skal du heller ikke. Men jeg tror jo også, at vi alligevel har fået et godt indtryk af dit forhold til Martinus. Det mener jeg, vi har. Jo, jeg kan jo ikke sige, at nogen af dem, der har været meget tæt på ham. Nej. Men du har alligevel Men alligevel på sin vis, som har betydet meget for mig. Ja. Også for min kone, for øvrigt. Ja. Har du det var bare fordi, altså, Martinus havde jo nogle favoritter. Det var vigtigt, at det sagde han, da han talte Peter nemlig. Ja. Nej, Martinus han gjorde jo ikke forskel på folk. Han har ingen favoritter. Det har jeg aldrig nogensinde. Han var ens over for alle. Da han havde ikke nogen favoritter. Altså, der var ikke nogen, han syntes bedre om end andre, for han. Så man, jeg kan huske en gang, Gerner havde sagt til ham, det fortalte Gerner selv, at som Martinus, man skulle elske alle mennesker, så havde man Gerner sagt til Martinus, at der var altså mange mennesker, han ikke kunne elske. Så sagde Martinus, ja, man kan elske menneske i det menneske.
der ligger bagom der. Men Martinus, han gjorde ikke forskel på folk. Men han kunne jo ikke undgå at have nogen, som han kaldte hans nære venner, for, som havde nogle hjælp ham. Nu for eksempel Sam. Når vi for eksempel gik i byen med ham, så havde Sam altid en konvolut herinde. Så når han satte sig farvel, så fik Martinus en konvolut, og det gættede jo på. Det var en lille skilling til hans personlige pleje. Og der kan jeg huske, Martinus sagde, det er nu godt, vi har det lille kryds- og tværsblad. Fordi det var utroligt, hvad Sam fik ud af det kryds- og tværsblad. Og Sam, han var en generøs menneske. Det er jo ham, der er skyld i, at vi har det her hus, for eksempel. Og det er ham, der er skyld i, at vi redder os nogensinde lånet ud af det vegetarrestaurant, vi havde i sin tid. For der mistede jeg mange penge. Og så kunne jeg gå hen til Sam og sige, Sam, kan du ikke låne 20.000? Jo, så kommer han cirka i morgen. Ja. Men uden Sam havde vi jo heller ikke haft Martinus Institut på Mariendalsvej. Hvad siger du? Jeg siger, uden Sam havde vi jo heller ikke haft Martinus Institut på Mariendalsvej. Nej, det kender jeg ikke så meget til, men jeg ved i hvert fald, at der er mange ting, de ikke har haft uden Sam. Ja, ja. Men så, da Martinus døde, så var det ligesom om, at han var kørt ind på et sidespor sammen. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det er kun mit indtryk, men han havde jo haft kolossal han har været en stor hjælp for mange, også heroppe af almindelige mennesker. De kunne altid gå hen og få hjælp hos sammen. Ja. Det har jeg indtryk af. Ja. Og ja. Jeg kunne i hvert fald. Ja. Ja. For eksempel, der vil jeg, før vi havde det her, der havde jeg lige fået penge til en campingvogn. Og vi boede dernede på campingpladsen. Den havde jeg købt for 5.000. Og så en dag, vi var nede og drikke kaffe sammen, så siger han, ved du hvad, jeg har købt mit gamle hus tilbage. Det var det her. Og så er jeg kommet i tanke om, at var det ikke noget lige for jer? For han ville gerne have nogen, der var interesseret i Martinus, der fik det. Ja. Og så siger vi, jamen det vil vi da gerne sammen, men vi har slet ingen penge. Nå, jamen gå nu hjem og tænk på, om vi ikke kan finde ud af det. Så gik vi hjem, og da vi så kom tilbage, så siger vi, ved du hvad, Sam? Vi har kun en campingvogn, som vi gav 5.000 for. Og hvis vi kan få nogle penge ud af den, så siger vi, så selv den, så kan I bruge det udbetaling, og så kan I bare betale, som I kan klare hen ad vejen. Sådan var han jo. Og derfor er vi stadigvæk så taknemmelige til at have det her hus. Det er det bedste, der er sket i vores liv. Og så solgte vi vores campingvogn, og vi fik det samme, som vi havde givet. Og så fik vi altså det her, og så har vi fyndt lidt op. Så var det så heldigt at her de sidste år, så på grund af, at vi er sejlet under krigen, så får vi ret god skilling fra Frihedsfonden. Samme oven i købet blev lidt for stærke på grund af nå, det er en anden historie, det hører ikke hjemme her. Hvad var det, kom bort for? Jo, men de har det godt her, altså især økonomisk. Ja, vi har det vidunderligt. Ja, vi har det vidunderligt, ja. Ja. Så man kan jo sige, at Martinus, altså helt taget det at have kendt Martinus og hans værk, har jo været en enorm velsignelse for jer. Ja, det har det altså. Ja. Det er jo det, der er så vidunderligt, alle de ting, som ikke har direkte for ting, de alligevel har en form for
kan føres tilbage til Martinus. Det er jo snorene, der går ud til alle sider, ikke? Så han har været sådan ledestjernen i jeres liv, kan man sige. Ja, Martinus. Ja, ja, ja. Det har han været både for Vera og mig, og Vera, hun er ved at, hun er løbet langt forbi mig, for hun er jo 4 år yngre end mig, og hun er meget optaget af Martinus og går til kursus og alt sådan noget, og nu er der mig, der lærer af hende. Ja. Peter, jeg tror, skal vi ikke sige jo, tak? Jo, jeg synes, vi er så glade for det her, Peter. Det kan jeg godt love dig. Du skal have hjerteligt tak, Peter. Ja. Det var meget skønt og dejligt, at du ville fortælle om det her. Det synes jeg virkelig. Det. Ja, det var det. Det var det. Ja. Ja, det er ikke underligt. Ja. Så nu kommer jeg lige og tager din mikrofon med jer. Jeg har ikke troet det. Jeg skulle snakke så meget. Tusind tak, Peter. Vi er så glade for det. Jeg synes, du er rigtig godt. Det, altså, der er virkelig nogle ting. Jeg er bare bange for, at jeg har sagt for meget. Nej, det har du ikke. Det kan jeg godt sige. Nej, og hvis der endelig er, så kan vi bare klippe i det. Nå. Men nej, det skal du slet ikke være bekymret for. Det har du slet ikke. Men, Fordi det er også godt, at... Martinus sagde selv, at... der skal komme lys på alting. Der er ikke noget, der skal være usagt. Nej. Fordi det er også der, så begynder folk bare at stille og lave myter. Ja. Det var Martinus var meget opsat på, at man ikke måtte lyve. Ja. Og ja. Så sagde han så tit, hvis der kom i den situation, så siger han, jeg skal nok finde en udvej for at sige noget, så jeg ikke kommer til at lyve. Ja. Det er også godt, hvis man siger.